DGP Entertainment presents Homeboy Challenge 2011. KJ Selector vs Biggity Bam Bam. Bagsværd Tennisklub 24. september kl. 16. Hvordan skal du slå, KJ? Flid, fedt og snyd, vil jeg tro. Masser af hårdt arbejde, masser af hjerte, masser af tro på det, vilje og gejst. Hvad kan jeg sige? Jeg kan sige, at hvis mine knæ de holder, og mine akillessener de tillader det, så bør man altså ikke få mange partier. Jeg vil bare gå ind og trykke ham ud af banen, ganske enkelt. Rive ham ud af banen. Smadre ham ud af banen. Smadre ham med min forhånd. Længere end ikke, han skal bare tæsk. Ja, jeg må svække det være. Jeg skal jo bare rive ham ud. Forhånd, baghånd, det kan du ikke se. Jamen, jeg forventer, at det bliver en rigtig sjov kamp at spille. Vi regnede lidt på det her i lørdags. Vi mener, det er 20 år siden, vi har spillet sammen sidst. Jeg har aldrig set ham spille. Altså, med fuld respekt og hele lortet, så Mads har vi spillet i Sjælland-serien. Jeg har spillet i Elite-divisionen. Spillet i 2. division i sommer. Jeg bør kunne tage den. KJ har spillet meget tennis siden sidst, og jeg har spillet meget tennis siden sidst, så det er spændende at se, hvor langt vi er kommet. Hvad er KJ's svagheder? Det aner jeg simpelthen ikke. Men jeg kan huske, for 20 år siden, der var han styrker. Ja. Han spillede rimelig dybt, og havde meget topspin i sine bolde. Jamen det korte og lange, det er, at jeg skal krydse fingre for, at min krop den magter. Jeg har spillet 2 kampe her for nylig i den her sommer, og begge gange har jeg måttet trække mig efter, at jeg har vundet første sæt. Så det skal vindes hurtigt? Så jeg skal vinde hurtigt, ja lige præcis. Jeg skal vinde den rigtig hurtigt. Hvis jeg en personlig hilsen til Mads Boysen. Jeg glæder mig til at se dig hænge rundt helt nede i hegnet. Ham Bam Bam der, han giver sgu aldrig op, så han er svær at komme forbi. Selvom man tror, man har vundet bolden, så skal man lige kunne lidt ekstra. Ikke helt ulig Caroline Wozniacki, der jo har stået sig til for tiden. Homeboy Challenge 2011. KJ Selector vs Biggity Bam Bam. Det er Mads Boysen. På lørdag den 24. september forventer jeg at banke KJ Selector, a.k.a. Kenneth Jensen. Jensen hedder han alligevel. Søndag sammen. Lørdag den 24. kl. 16 i Bagsværd Tennisklub. KJ Selector. Rub it up style. Jeg glæder mig, og jeg river dig rundt.